Ah, okay, så falder det lige til... Der er vi i gang. Ah! Ah! Fuck, man, får til at lægge der. Nej, jeg skal reload! Jeg tog bare Glock fra dem. Synes jeg altid, vi har det samme. Ja, det var lige fedt. Det er bare... Jeg ved, hvor de har set en skal og det der. Det er igen. Det er den skavning her. Jeg får så meget smidt. Oh my god, der rammer mig lige ud. Ej, den rammer du. Nej. Skal du igen eller hvad? What? Hvad? Hvordan? Hvor er jeg eller hvad? Hvad? Nogen der? Ah! Jeg går ikke der, jeg sad først. Kom. Shit, jeg fandt på det der derovre. Er du stadigvæk deroppe? Nej. Kære. For sat! Jeg vil finde det deroppe. Kan du bare blive stående et sted? Nej, der marker for. Jeg kan bare helvede, jeg ved ikke rammer, hvad jeg sikkert der. Jeg ikke rammer for det. Og... Hvad sker der? Har du set den første gang? Jo, men jeg kunne ikke ramme dem første gang. Jeg seriøst. Hvis du ser det, hvis du så det. Skal jeg bare se. Ej! Det kommer næsten med sådan en eller anden, jeg ved ikke hvad. Sæt for mig heldig. Speaking om. Snak om held. Hvad fanden? Seriøst. Hvad skete der lige for mig der? Hold kæft. Hvad skete der? Det ved jeg ikke. Det vil jeg godt. Oh my god, det der, det skal jeg se. Det er jeg ligeglad. Hvordan? Du kan nå det. Hvad ved jeg godt nok ikke. Jeg bruger ikke hack, hvis det er det, du tror. Nej. Hvad er det fedt på? Fanden dine lister. Det gider den. Sæt det ikke at have. Hvad? No scope. No scope! Det var nice, den der. Det var hands off for den. Jo tak. Der var også en no scope, og jeg til at hoppe ned. Og... Jamen, jeg var ude af træning. Jeg var jo med en scout-klan engang. Kan du godt se. For satan. Kræfter med 10 HP, men jeg ved bare, du laver et headshot.
jeg tror, jeg skadede 292 på dig. vi der kom til 298 med skav. Du har no-scope med lige her for det er umuligt for mig. Jeg skød, fordi jeg er så mange. Tak for, at du lige gjorde sådan, at jeg ikke mistede noget liv. Gør det? Ja, jeg landede oven på dit hoved. Ja, det var sådan en no-scope der. Jeg landede oven på dit hoved, da jeg røg ned. Jeg blev så bange, jeg kom til at skyde. Jeg vil tjekke kraften med en ting. Okay, på min skærm, der var du der ikke engang. I hear you running! Hvorfor rammer jeg dig ikke for et satan, var det dumt? Nej! Hvordan kunne... Jeg var der ikke engang! Så har jeg haft det der fraps til der, og kæft, hvad det skulle du have set. Hold nu kæft, men jeg var der ikke engang. Så Oh, på min skærm, jeg var så tydeligt bag du ved kunne kassen. virkelig have set det der, du skulle. Ej, jeg kommer op. 298. Jeg kommer op bag i dig. Hvor er knife? Kom med knifen der. Ja, det kunne jeg ikke. Kunne du køre, jeg tog den frem, knife? Jo. Ja, det var det, der var galt. Nu har han inviteret mig til mere spil. Bare ignorer det. Hvem er han? Skal vi ikke det en eller anden, der hedder Gammel Smil, for jeg kan fandme kunne se, hvem han er. Synes jeg har hørt det før. Jamen det er jo kraftigt, man kan aldrig finde ud af det, fordi så skifter de navn derinde og sådan noget. Ja, nemlig. Ramte jeg da ikke der? Nej. Gør jeg lige... No! Jeg tror headset på mig, hver gang jeg går derop. Okay, pumpgun, Mats. Og lige efter det her, fordi jeg har løbet nu. Jamen, jeg har også løbet med pumpgun, men jeg laver bare selvmord. Nå. Pumpgun. Hvilken en? Det må man selv finde. Okay. Hvor fanden er den hen? Bare løbe. Og der. Men jeg ved, jeg lige... Jeg ved ikke, jeg kan tænke. BOOM! Staten, ja. Det så du. Flæs! Ramte jeg dig? Ja, sgu. Nej, så dør jeg selv! Det er det. Hvordan kan du lave sådan en one-shot kill? Det aner jeg heller ikke. Vil du ikke forklare mig det? Det har jeg faktisk også selv lidt svært ved at forklare. Jeg ved ikke, hvor du ikke kaster bare names. Hvor fanden er du henne? Jo, hvor fanden er du? Du begynder at være lidt nervøs lige nu. Au! Der var du. Du har headshot! Jeg har 6 HP! What? What the fuck? Hvordan kan du overhovedet ramme headshot derfra? What the fuck? Det er fuldstændig åndssvagt det der. Hvordan det overhovedet kan lade sig. Du så mig ikke. Au! Jo, du gjorde. jo. Hvor fanden kom det fra? Ej, jeg har faktisk lige gået herop. Der kom den til derovre. Nej, så var vi. Seriøst, hvordan kan du ikke dø? Nej! Sådan. Det var fandme en intens.
Det der. Skal vi Synes prøve du at ikke? invitere nogle flere til det her spil? Bare, har du nogen online, der spiller? Ja, det var faktisk. Bare invitere dem til spillet for sjov. Jeg har nemlig 2, tror jeg. Hey, ikke skyd så, ikke, hvis vi lige gør det her. Ja, okay. Jeg kigger lige. Jeg kommer lige ned til dig. Jamen, der er ingen. Bare gå væk, der er Nej, ingen. skal jeg have 2 sekunder? Skal jeg invitere to af mine? Ja, det kan du bare gøre. Hvordan gør man noget af det? Inviterer til spil. Okay. Inviterer til spil. Okay. Nu har jeg inviteret 2. Så sej jeg blev. Jeg må stoppe i loftet. Nice. Boost. Satan, digga. Fuck er du? Wow! Du står der bare der og kigger, jeg kunne forstå, hvad du Nej, fuck, så går smusser mod mig. Hvad? Okay, han er ikke med. Okay, nu kører vi bare only. Et eller andet shit. Nej, vi kører bare. Alt muligt. What the Ah! Er han blevet syg i hovedet til det her, ham spuser der, eller hvad fanden? Var han dårlig, eller hvad er han? Nej, det ved jeg sgu ikke. Nej. Shit. Jeg skal have præcis 100 HP. Shit. Nå, han gik igen. Kedelig ham. Så du? Nej, så du mig? Wow, dernede er du. Wow. Så har du ikke taget den her mere, det er jo ikke sjovt. Det tror jeg, fordi jeg havde taget den, og så tænkte jeg, fordi jeg havde auto lige pludselig. Du er ved at snige dig ind på mig, jeg ved det, jeg kan høre det. Køn skidt. Hvordan fanden kunne du ramme mig der? Jeg skal ud. Jesus. Ej, det var fandme dårligt at ramme dig mig, det der. MP5 power! Yeah. Ah. Trigger clan, days. Nej, det trigger. Jeg reklamerer bare lige for os clan. Nå. Ja, det kan komme en skid med den her. Fandt så ikke engang den der... Nej! Du har set mig, har du ikke? Har du set mig? Nej, men jeg kan fandme høre dig skyde. Smuk. Afledningsmanøvre. Jeg kunne høre dig, jeg kunne lige høre aflægningsmanøvre. Au! Hallo, hvorfor er du så god med den der? Jeg ved, jeg er sgu ikke god med det der. Ikke god, men jeg får ikke en chance for at skyde, mand. Jeg ved ikke, på skader, altså, så okay. Ej! Godt.